Velkommen igen med sidste gang Der er på sådan deres cirka det, der server passer til dig herinde. med giveaway. Ja, Ja. Ja. men så Lidt stort bord, men igen på 3. Og hvis I ikke har set de andre episoder, så husk at gå ind og på dem og se dem. For så giver det mere mening. og så Husk det. Husk at subscribe og del og ja. Alt det I gerne vil. Husk det. Og det er ikke noget I skal, det er noget I må. Men vi vil være sige del og subscribe, abonneret til vores kanal og liket vores videoer. Ja, det vil ellers være dejligt. det er min bygning, I er i. Det vil jeg lige sige. Ja. Men jeg har også været med til at bygge i den. Det har jeg jo, har jeg ikke? Jo. Så du kan ikke vinde, nej. Det er min bygning. Nu skal jeg lige se. Hey, hvorfor står der G? Secret suspected of cheating with Ja, jeg ved det godt. Hvordan kommer man ind? Hvad er spændende? Hvad fanden er det? Er du henne? Der. Ja, den til os. Det er spændhack, der hvor du drejer rundt og skyder alt med wallhack og sådan noget. Nå. Okay, jeg prøver lige at komme op til dig. Faktisk godt uden Jeg har ikke noget til det. Vil du gerne have no clip? Men jeg skal spise nu. Jamen det får du ej. Jeg kan ikke noget til, så får jeg bare igennem jorden. Det er nej, ved du hvad? Jeg giver dig det lige. Skal jeg ikke lige give dig? Det er fedt. Snart. Altså, hvor mange er færdige nu? Nej! Jeg var lige kommet op. Hvor mange er færdige? Er der overhovedet nogen, der er færdige? Ja, jeg er færdig. Og det er Cracker, han er. Nej, men Cracker han står FK. Det er ikke sådan en fra sådan en sådan en krokodille fra en eller anden tv-serie. Jo, Cracker, det er det sådan. Det tager godt nok noget tid for dem at bygge bare. Jamen, det er det. Altså, ham der bollefugl, han er færdig, men Cracker er stadig stille. Han spiser. Åh, shit. Er vi så nødt til at vente på ham, eller hvad? Lidt. Nå. Det kan vi ikke gøre lige så meget ved. Men så vi nu det et stykke tid mere. Hvor hedder du egentlig VIP? Det gør du gerne tidligere i dag, jeg ved ikke. Det er fordi, der er en VIP på. Altså VIP-menu og sådan noget. VIP på ind. Hey, kan jeg... Det skal jeg også have lavet. Det skal jeg også have. VIP, hvad gør det der VIP-menu? Får man også det, hvis det er, at man vinder 18 nu her? Det er kun på den her server, der er ikke VIP på den her. Ham der ser... Ham der er helt admin Ceci, spørger dig om noget. Ja, Ceci. Ja. Sagi, eller hvad det nu hedder. Yep, det er admin slash credits. Hvad hedder det? Hvor meget
credits hver anden på hjemmesiden. Det er 10 kroner. Det er 10 kroner. Ja. En credit. Ja, du må give dem væk. Nå, nej, det er noget mig kan bruge det. Gør. Hvad er det så? Ikke credits ud. Nå, Han er medejer. Lad os sige det sådan. head-admin. Du er medejer. Medejer. Nå, det vidste jeg ikke engang. Jeg skulle bare... Har du fået mic pladser? Har jeg også admin, eller medejer? Hvad fanden sagde jeg admin commands? Du har det hele. Nå. Mister du overhovedet? Nej. Åbenbart givet godt mod til alle. Har jeg? Ja. What the fuck har jeg det? Jamen hello, jeg skrev all it, tror jeg skrev. Jeg prøver at sætte det af igen. Nej. Fordi jeg ved ikke lige hvorfor. Men... Oh shit. Kun 18 commands. Hvem? Du må ikke bruge Hvad siger du? Hvem var det? Du kan tage op af det her. Jo. Serious? Come on. Det er medejers lillebror. Det er en af medejernes lillebror. Hvem? Nå. Tror ikke. Bare alt. Nej, giv ham lov. Han bygger sig ind i huset. Han bygger jo ind i huset. Det er for man kommer, tror jeg. Bare bygge random props. Og jeg tror, at din søster er lidt mopset. Sur på mig. Hvem er Trikkes søster? Det er Jamila og Mikmag. Nå. Wow. Det er han... Er det ikke... Jo, det skal du ikke sige, når det ikke. Nej. Var det ikke? Nu var det også ejersager. LOL, hello, jeg giver mod til alle, hvis... Ja. Om aftenen. Yes. Så du ryger, så ryger du over 20 fra nu af. Og så er det 24 fra. Ja. Så er det for meget, Anders. Så er det det, du har, hvis du ryger 30-40 små. Ja. Nå, må gå. Hvad, Ceci? Så vi slapper det. Nå, men det kan jeg ikke. Jeg ejer nettet. Kun Kajsu, der kan det. Du må godt invitere ham. Kan jeg godt det? Ja. Nå, jeg inviterer dig lige 2 sekunder. Så skal jeg lige ind i klan, grupper. Jeg har fucking mange grupper, det er derfor. Jeg inviterer bare alle til den. Bare vent. Hallo Kajsu, prøv lige at svare. Hit. Hvordan inviter jeg? Også
2 sekunder. Jeg sender lige den, jeg har dig på Facebook. På Skype nemlig. Og Kajsa, du må sgu gerne få mig på Skype, hvis du hører det. Hører du ikke det der på Skype? Nå, men jeg kan ikke invitere... Mål! Jeg kan ikke... Navn! Jeg kan ikke... På Skype? Der. Ja. Hører du det stadig? Nej. Ja. Det har været mit navn. Eller du må gerne være hvis du er. Skriv lige til mig. Sådan, jeg har skrevet PV. Hvordan at jeg forærer ham? Ham der hedder... Vent. Ham der says... Jeg er i gang. Nå, det Jeg har 100. har du. Ja. Jeg ved ikke engang, hvor mange jeg har. Så skal jeg lige... Hey, hvordan kan man tjekke, hvor mange venner man har? Det ved jeg ikke. Jo, jeg ved det godt. Jeg har 55 venner. Fordi 22 spil, 33 online, okay. Okay, tak. Så er det fordi, jeg er online, men jeg har mange flere nu. Jeg har noget flere, der er offline. Shit, jeg har mange, der er offline, men... Jeg har en 20 dage siden, og 53 dage siden, og 38 dage siden. Fuck, jeg har mange. Sygt, jeg har mange. Og online er 27 spil. Det er tæt på, at vi har det samme, så ja, fucking. Yes. Jeg har 10, der ikke er i spil. Ej. Hvis I begynder at lægge, så er det ikke jer, der lægger. Der er ved at blive opdateret. Jeg beklager meget, den læg, der kommer. Ej. Cracker online igen. Ja. Cracker er du, eller hvad? Nej, han er ikke færdig. Hvorfor skal I vide, om folk er færdige egentlig? Så vi kan stoppe det hele. Ja. Ja. Men hvad bliver den næste trækker anden på hej? Udover højhusene eller her? Nej, var der game? Jo, men den går ned. Hey, på det lille hus nu. Skal du? Ja, det skal jeg. Fedt. Så skal jeg kommer lige hjælp. Lars Bamejagt, mand. Join, jeg Ja, jeg er super der. Jeg er også tilbage. Og sådan. Goddag. Og Jeg lavede meget om en game. ja, det er sådan, at
Her, vi skal til at stoppe, men part 4. Så, Nå, I filmer. og se Husk med at like for og del og subscribe og så videre, del. Ja, og husk at tjekke hans Facebook. Min Facebook, der kommer link. Siden, den linker vi også. Og server IP og sådan noget. Ja, alt det til alle de server, vi har. Accounts og sådan noget, vores Steam og sådan noget. Ja, vores Steam-accounts og det her. Så, Også min og det hele. Kommer i øvelse. ja. Så. Vi ses. Næste video. Ja, hej.